Så er det sgu Matador. Yep. Vidste du, hvad var det? Jeg tror, det var min. Nej, det er jo min. Nå. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hey, det er min, det der bygning. Jeg skal sgu da have penge. Hvor mange? Der står 6.000 kroner. Kan du bare tage dem af banken, mand? Nej, du må ikke blive så sur. Det er min tur. Du skal på toilettet. Jeg skal på toilettet. Jeg slår, når jeg kommer tilbage. Jeg skal tisse. Og jeg skal nok, jeg snyder ikke for roligt. Hey, det så jeg så godt. Hvad? Du tog en sæd. Nej. Jo, du gjorde sgu da. Hvad snakker du om? Det er jo sgu da ikke noget, det er mine, altså. Er det? Du har flere penge, end jeg har, mand. Har du? Eller har jeg? Ja, altså det her, det er mine, jeg har slet ikke taget Er nogen. du helt sikker? Ja. Okay. Det kan sgu ikke være rigtigt, du snyder. Nej, jeg gør sgu da ikke. Jo, du gør sgu da. Sæt dig ned, Giv mand. mig mine Nej. penge. Idiot. Og nok. Hvor er du, mand? Så var nok idiot. Hvad fanden? Idiot. Psykopat. Idiot. Skrid hjem. Skrid hjem. Skrid hjem. Nej, du skal rydde op.